make it to the boat! Get to the boat! Ugh! Almost there. Almost there. Stop with the hero bullshit. What the hell are you doing? Are you putting me on? Yes. Bill! Oh God! Not Bill! Got him. Got it. Got him. Got him. Got it! I see you looking at my shoes. What am I doing? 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 Lasagne. Hvor er jeg blevet bleg? Så gik jeg sådan hen til hende og sagde, hvad så? Men hun svarede ikke, så jeg blev stiktosset. Hvad så? Rap! Jeg har fået spasseransalsen. Hvor er du fra? Santoni sigte! Hvad fanden? Der er alt for mange. Batida! Hvor fanden der er fest i hele hytten, mand? Som stor, som lille. Det er min skostørrelse. Det er kraftgæven. Det er sgu god af, du har der. Okay, du til dags. Hvad fanden, Jørgen? Du tog min broccoliskål. Istapper. Så, Junior. Nu kan du flyve. Hvor har jeg så ondt i den store mave. Jeg skulle ikke have spist den store ananas. Nej, ikke den. TV. Har du også fået buksevand i dag? Min lille smørblomst. Hvad så, røde? Hvad så, hvide? Hvad så, gule? Hvad så, græsplæne? We